bliver flere og flere. Ja. Er det ikke rigtigt? Ja, det er jo altid. Altså, skulle der være enkelte af jer, der ikke har bemærket det? Det ved jeg ikke, om der er. Så er det 1. maj. Ja. Det er måske derfor, I er kommet. Ja. Og 1. maj, det er jo Arbejderbevægelsens internationale kampdag. Det er dagen, hvor vi mødes for at bekræfte vores sammenhold, hvor vi fejrer vores sejre, hvor vi funderer over vores nederlag og udstikker kursen for den eller det samfundsmæssige dagbry, som sammenforeningen Morgenråden synger om, mens det grønt flag smelter. Så har vi ligesom rammet det hele ind, sådan som det skal rammes ind. Og så kan man jo ikke være deprimeret på sådan en dag, vel? Altså, det er meget optimistisk. Og så alligevel, fordi kigger man sig rundt, så kan der jo måske nok være grund til alligevel at tænke, ah, det går sgu ikke helt, som det burde gå. Altså, hvis vi nu tager flygtningeproblematikken, som jo har været meget omtalt, den er jo ikke ny. Men den er blevet markant større. Over 60 millioner flygtninge, det største tal siden 2. verdenskrig. Langt de fleste er internt fordrevet i deres egne lande, men 20 millioner har måttet forlade deres eget land, og deraf er der så, de fleste ligger så i nærområdet under kummerlige forhold, men nogle relativt få har så søgt videre til Europa. Det opdagede vi jo i sommer. Det var ligesom, vi havde glemt, at der var flygtninge, men så opdagede vi det i sommer, da der lige pludselig var folk, der vandrede op af europæiske veje, og så var fanden jo løs i Laksegade. På sin vis, altså kan man jo undre sig lidt over, at 1 million flygtninge, det var ikke 1 million flygtninge, til hele EU-området, som jo er stort, og hvor der bor over 500 millioner mennesker, at det på en eller anden måde blev et større problem, end et langt større tal end 1 million til et lille land som Libanon, der har 6 millioner indbyggere, eller Jordan for den sags skyld. Så paniske er vi blevet over det, der er sket, at EU har indgået en aftale med den tyrkiske præsident Erdogan om at holde flygtningene væk. Og Erdogan, han forstår at tage sig godt betalt for at være EU's dørvagt. Slut med kritik af hans genoptagelse af krigen mod kurderne, som har kostet 100 af livet og drevet 100.000 på flugt i den seneste tid. Slut med kritik af hans angreb på pressefriheden, hvor aviser ikke bare er blevet lukket, men er blevet overtaget og udkommer med det modsatte budskab af det, de havde i går. Nu er de pro-præsidenten, journalister er blevet redaktører, blevet fyret, blevet fængslet, endnu myrdet, blandt andet for at have afsløret Erdogans regimes samarbejde med Islamisk Stat. Og nu går han skridtet videre. Nu vil han ikke bare knække ytringsfriheden i Tyrkiet, men også her i Europa, hvor journalister og kunstnere bliver sat på anklagebænken for at have fornærmet denne pæne mand. Og EU's ledere, de vrider hænderne. Og EU-landets ledere, de vrider hænderne og tør tydeligvis ikke sige fra. De fleste af os kender måske klassikeren Jeppe på bjerget. Derfra ved vi da, at det interessante ikke er, at Jeppe drikker, men det interessante er, hvorfor Jeppe drikker. Sådan er det også med flygtningen. Det interessante er ikke, at folk flygter. Det interessante er, hvorfor folk flygter. Og svaret er jo meget simpelt. Der er ikke raketvidenskab i det her. Folk flygter fra krig. Folk flygter fra undertrykkelse. Folk flygter fra social elendighed. Og frem for alt flygter folk fra håbløshed. Virkeligheden er, og det ser vi igen og igen, at folk rundt omkring i verden kan udholde det mest ufattelige, hvis der er håb om, at det kan blive bedre. Alligevel står vi i en situation, hvor der er multimilliarder til overvågning af EU's ydre grænser. Hvor der er multimilliarder til en fyr som Erdogan.
hvor der er multimilliarder til alle mulige autoritære regimer, der vil holde flygtningene væk, og hvor der er mindre og mindre til at gøre noget ved årsagerne til, at folk flygter. Stort set alle de rige lande, og det er stort set alle de rige lande, og EU selvfølgelig, skærer ned på den langsigtede udviklingsbistand. Det sker også i Danmark, hvor den del, som faktisk bruges i den fattigste del af verden det seneste år, er blevet halveret. Næsten halveret i løbet af det seneste år. Den del, der bruges i den fattige verden. I stedet bruges det så i Danmark. På sigt, der vil det ikke føre til færre flygtninge. Det vil føre til flere flygtninge, og vi ved så hvorfor. Ja, men der mangler penge. Nej, der mangler jo ikke penge. De virkelige nasserøver, de sidder jo hverken i flygtningelejrene eller på socialkontorene. De har deres hemmelige konto i Panama. Milliarder unddrages vores fælles kasse. Og dem, der er med til at organisere det hele, det er præcis de banker, som skatteborgerne vil sige ja, gav en masse penge for at redde, fordi de havde spillet for andre penge på børsen og tabt. Der er også penge til at købe kampfly. Op mod 100 milliarder i næste årti. 100 milliarder. Til gengæld er der ikke penge nok til at sikre de mest udsatte familier i Danmark et rådighedsbeløb, der gør, at deres børn ikke skal vokse op i fattigdom. Så selvom man sådan en dag, hvor vejret ovenikøbet er blevet bedre, solen titter frem osv., ikke skal være befriende, så er der jo ting i verden, som ikke er, som de burde være. Og dog, så synes jeg, at vi på den her første majdag skal glæde os over, at vi samtidig oplever, at forandringens vinde blæser. Og de blæser med en styrke, som ingen af os har oplevet før. Hele det politiske etablissement, som har domineret den vestlige verden siden 2. verdenskrig, er under voldsom pres, og nogle steder er det endda kollapset. Tag som et helt aktuelt eksempel første runde af præsidentvalget i Østrig sidste søndag. Siden 2. verdenskrig, der har to partier domineret Østrig totalt. Det socialdemokratiske SPÖ og det konservative ÖVP, de har delt magten og fået op mod 80% af stemmerne ved alle valg. I søndags fik de 22% til sammen. 22% til sammen. Valgets anden og afgørende runde kan de slet ikke deltage i. De partier, der har regeret Østrig i 70 år, kan slet ikke deltage i den anden runde om, hvem der skal være ny præsident i Østrig. Det bliver et valg mellem en kandidat støttet af den yderste højrefløj, Frihedspartiet, Jörg Haider, nedengangen Jörg Haider, og en kandidat støttet af de grønne og venstrefløj. Det mønster, det tegner sig i land efter land. Grækenland, Spanien, Frankrig, Irland. Er det 42%, at Piratpartiet står til at få, hvis der er valgt og kan vælge, om de vil lave en flertalsregering sammen med for eksempel de venstregrønne. Men når det er sagt, at det gamle er ved at forsvinde, at midten kollapser, at flertallet søger alternativer, så må vi også være fuldstændig ærlige i den analyse, vi lægger frem. Vi må være fuldstændig klare. Forandringens vinde blæser både til venstre og til højre. Så virkeligheden er, at modsætningerne er blevet skærpet, og at valget er blevet så meget desto mere alvorligt. For hvis det ikke lykkes at vinde flertallet for venstreorienterede solidariske løsninger, så står den yderste højrefløj parat med deres, som er alt andet end solidariske, og som vil åbne for undertrykkelse og angreb på menneskerettighederne, som vi ikke har set i Europa i de sidste 70 år. Heldigvis er det jo så rent faktisk lykkedes for venstrefløjen at vinde frem,
at blive en faktor i en lang række lande. Jeg kan ikke lade være med at tænke på USA. Altså, hvem skulle have troet, at vi så langt henne i det demokratiske partis primærvalg, er der stadig en erklæret socialist i USA, en erklæret socialist med i kapløbet. Bernie the Burn, eller Bernie Feel the Burn Sanders, har endnu indsamlet flere kampagnemidler end Hillary Clinton. Det er trods alt noget af en institution i amerikansk politik. Men hvor Hillary's penge er kommet fra donationer fra forretningsamerika, corporate America, big business, finanskapitalen, så er Sanders over 1 milliard kommet fra det gode danske ord crowdfunding, hvor almindelige mennesker, ikke i 10.000, ikke i 100.000, men over 1 million, har bidraget med mindre donationer. $5, $10, $20. Og Bernie Sanders fremgang er hverken tilfældig eller bundet til en person. En undersøgelse viser, at flertallet af de amerikanske unge under 30 år er mere positivt indstillet over for begrebet socialisme, end de er positivt indstillet over for begrebet kapitalisme. Ungdom i USA foretrækker socialisme frem for kapitalisme. Desværre må vi jo så tilføje, at det omvendte gælder for alle over 30 år. Men altså, os der kender vores klassikere, Bob Dylan, kan jo huske sangen The Times They Are Changing, og ved, at det kommer fra de unge. Og det gør det også her. Fremtidens vinde kommer fra de unge. Jamen, hvad så med Danmark? Falder Danmark fuldstændig uden for det her billede? Og det gør Danmark jo ikke. I Danmark ser vi præcis de samme tendenser. De gamle regeringspartier, Socialdemokraterne, ja, jeg ved godt, de står stærkt i her, men altså Socialdemokraterne, Venstre, Konservative, de kan jo ikke engang tilsammen mønstre et flertal i Folketinget. Hvorfor var det ikke en eller den anden? Ingen gang, at de slutter sig sammen, hvad de forsøger på gentagne gange, kan de mønstre et flertal. Og i stort set alle meningsmålinger de sidste mange måneder, der står SF, Alternativet og Enhedslisten til at få omkring 20% af stemmerne. Der er sikkert nogen, der mindes Villy Søvndal. Nogen mindes måske endda også salige Gert Petersen, fordi han fik jo flere stemmer end Villy fik. Og nogen har måske også læst dem siden efter 2. verdenskrig. Men på intet tidspunkt har noget, der kan defineres som en bred venstrefløj, været i nærheden af på 20% af stemmerne. Det er mere end hvad Venstre står til at få i opinionsundersøgelserne. Og det er på linje med, hvad Socialdemokraterne står til, og hvad DF står til. Efter min mening, så giver den styrke, den opbakning, den giver en forpligtelse. Vi ved naturligvis godt, at SF, Alternativet og Enhedslisten ikke er enige om alt. Altså på nogle punkter er uenighederne store. Vi fra Enhedslisten synes for eksempel ikke, at Danmark i den nuværende situation har brug for at købe så meget som et eneste bombefly. Ikke et eneste bombefly. Vi synes pengene, i stedet for at gå til militær oprustning, skal gå til social oprustning. Vi vil fra Enhedslisten side kategorisk være imod et hvert salg af vores fælles værdier, hvad enten det drejer sig om jernbanerne, postvæsenet eller dommer. Fra Enhedslistens side mener vi ikke, at den bedste måde er at bekæmpe højrekræfterne og social dumping, det er vi ved at overføre endnu mere magt til EU. Og i Enhedslisten, der synes vi ikke, at den bedste måde at understøtte det nødvendige kvindeoprør i patriarkalske indvandrerfamilier er ved at fratage kvinderne kontanthjælp. Men det ender jo ikke på, at på langt flere områder, og på langt de fleste områder, der ønsker vores tre partier at gå i samme retning.
Vi er langt hen ad vejen enige om den grønne dagsorden. Med investering i bæredygtig transport og produktion, og med klare målsætninger om CO2-reduktion. Vi er enige om en social dagsorden, hvor dem, som midlertidigt eller permanent er sat uden for arbejdsmarkedet, skal have mulighed for at leve en anstændig tilværelse, uden at deres børn skal være fattige eller leve i fattigdom. Vi siger ja til et ordentligt dagpengesystem. Vi er enige om et rummeligt arbejdsmarked, hvor flere får plads, og hvor færre får stress eller rammes af arbejdsulykker. Kampen for 30 timers arbejdsuge tegner sig i horisonten, sådan som 3F's ungdom så præcis har gjort opmærksom på i dag i forbindelse med første. Vi er enige om at sige nej til social dumping, hvad enten det er organiseret af Ryanair, eller det er organiseret af Uber, eller det er organiseret af danske arbejdsgivere, grådige danske arbejdsgivere, som udnytter EU's regler til at underbetale udenlandsk arbejdskraft. Kun et organiseret arbejdsmarked med kollektive overenskomster kan sikre, at lønmodtagerne ikke splittes mod lønmodtagere i et endeløst ræs mod bunden. Vi er enige om et uddannelsessystem, hvor der ikke kun skal være plads til de i forvejen egnede, men også hvor børn fra ikke-boglige hjem får mulighed for at lære og for at vokse. Derfor insisterer vi på muligheden for at komme på en HF, som den vi har haft indtil nu, og vi insisterer på muligheden for åben adgang til gymnasiet. Den negative sociale arv skal brydes. Vi er enige om, at Danmark hverken har brug for minusvækst eller nulvækst i den offentlige velfærd, men at der er behov for at investere i bedre forhold for børn, for ældre og for syge. Vi siger nej til omprioriteringsbidraget og støtter Velfærdsalliancen og aktiviteterne op til den 12. maj, hvor der vil blive aktioneret i over 60 kommuner mod Løkke-regeringens nedskæringspolitik. Vi er enige om, at et godt samfund bygger på lige muligheder, men også på, at alle, som har muligheden for det, bidrager til fællesskabet. De bredeste skuldre skal bære det tunge læs. Derfor kræver vi effektive indgreb over for dem, der forsøger at snyde fællesskassen, og straf til de banker og rådgivere, som hjælper til det. Der er kort sagt rigtig mange ting, som vi i SF, Alternativet og Enhedslisten kan blive enige om. Og hvor det bedste er, ting, som nyder en bred opbakning i den danske befolkning. Derfor synes jeg, det er vores pligt at synliggøre denne enighed. Synliggøre enigheden om forandring til gavn for arbejderbefolkningen. Og der er en forpligtelse til i fællesskab, at næste valg ikke kommer til at handle om, hvorvidt statsminister skal hedde Lars eller Mette, men om hvilken politik, som skal afløse den nuværende. Forandringernes vinde, de blæser. Vi skal gøre vores til, at de blæser i den rigtige retning. Jeg siger tak for ordet, og ønsker jer.